Det er rigtig, rigtig farligt, hvis vi får sådan en tanke her, det er rettet mod mig, hvis det bliver måden at tænke på i en personalegruppe. Hvis man har det i hjemmevejlederteamet, er det sådan en måde, man binder det op på, at hvis der er nogen, der opfører sig voldsomt på en eller anden måde, så har det nok noget med hjemmevejlederen at gøre. Hvis det bliver den måde, man tolker på, så får vi den kultur, som består af ære og skam. Fordi så bliver det ærefuldt at være den hjemmevejleder, der kan. Ja, jeg er jo så den, der kan få ham til at holde op med, eller jeg er jo så den, der lige kan, eller det er så mig, der kan det med de svære. Giv mig lige nogle af de svære, fordi det er det, jeg kan. Hvorimod så rejser en kollega der, som ikke kan. Og ja, men så kan få nogle af de lette der med bare lige åbne noget post eller noget. Hvis man begynder at have sådan noget kørende, så er vi så langt væk fra neuropædagogisk teknik, man tror, det er løgn. Så handler det om æreskam, så handler det om, hvem kan ikke. Alt den her snak om støtte og hjælp, og hvad er det for nogle følger, der er efter hjerneskade, det er fuldstændig væk. Så handler det pludselig om A-hold og B-hold. Det handler nogle gange om verdensmestre. Det var sådan en, jeg lige kom til at skitsere lige før. Det var sådan en verdensmestertype. Jeg kan alt. Kom med nogle af de svære, så skal jeg lige gøre noget ved dem. De lamme rejser sig og går.